højre. Så er vi på vej til Nordkap-plateauet. 26 kilometer. 30 minutter. Så skulle vi gerne være der, hvis vi er heldige. Og hvor dato har vi? 25. juni. Klokken 17.43. 26. Drej til højre og følg E69. 25. juni. Ja, men år 26. Nå, okay. Så vil vi prøve at tage hele vejen op til Nordkap. Fortsæt i 13 km. Så kan vi se, når vi sidder og ryster med hus, dengang vi kunne gå bilen. Og det får du sgu have årstal med. Ja, 2026. Første stigning, 9%. Se en lille molly dernede. Jeg burde En lille bo molly? herfra. Måske nok i Svendborg, du. Ja, det gør den nok. Jeg kan se det skilt der. Mhm. Nej. Den skal lige have. Nej, det må der nok lys over. Ja. Eller den bare køre ned, så er der mere plads, når vi kommer over. Ja, endelig. A66. Der er ingen restriktioner lige nu. Man kan jo 80 her, det er fandme meget. Nej, jeg synes, det er for kaldt. Nu prøver vi at sætte den 65 og se, hvordan det går. Og man kan nok mærke spændingen i den samme den her gang. Nej. Men der første gang du kører den med, så ved du heller ikke, hvornår du er i. Nej. Hvad vil du? Jeg vil vente den bus, der kommer derfra. Nå. Den så ikke. Nej, masser. Ja, det er masser af plads. Det var ikke altid sådan, vi kunne køre før. Nej, det var Troldstien. Ja. Ej, Ørnevejen, der var nu heller ikke. Hvor sjovt det ser ud. Lidt for karriere. Nej. Ja. Har du eller punkt med? Ja. Kom du i tvivl? Nej. Ja, hvad er der i med jer? Jeg cykler. Ja. Jeg er ved at køre hele bremsen af. Vi turer simpelthen ikke. Nej, jeg cykler. Nej. Det kan jeg fandme godt forstå, hvad. Det gør jeg jo nok ikke. Det er jo. Ja. Men man kunne stadigvæk komme med i sådan en sidste år. Det tror jeg også, det var. Ja.
den skulle du ellers sige. Ja, lige præcis. Det må vi gerne sige. Det giver dog lige det foran. Det er jo godt. Jeg har set dem. Nej, det er få. Det er jo kvalitet af... Jo, det er vandstyr, det er nede der. Ja. Det er jo. Ja. Jo, det kan Så det, kan du tage et billede af det? Ja, hvis jeg kan få sol. Hvad fanden giver de at lave sådan af? De ligger over. Ja, der var. De ligger over det godt. Ja, der var. Ja, det kan være det. Ja. Jeg tror, det er et fint tidspunkt, det kommer. Der ligger en campingplads. Ah, spænding er der alligevel. Ja. Det er da specielt. Nej, det giver da vildt vildt, det er det. Ja, der er jo ikke, der er så travlt. Ja, han travlt bagved, som han er jo. Eller er han ikke? Nej, han var det. Jeg skal have lidt koldt. Ja. Tak. Skal vi det? Udsigtskost, stille, stille, stille. Det vil den ikke, da. Det kan se billedet. Hvad? Med den giver, så holder de bare med det hele. Ja, lige ucyklist der. Nej, det kan jeg simpelthen ikke få. God bag. Jeg tror ikke, hvor jeg er. Han er nok et bøde af. Ja, bil kan også underholdes igennem, men der kan man der kan ikke. Nej. I Dalvik har en masse biler foran os. Ja.
Fortsæt 12 kilometer. Nu er der en til at sige så. Hvad vil der ikke lige lave? Nej. Jeg må nok blive selv bestemme hastighed. Ja. Det var da en fin plads til, jo. Ja. Vi først skulle have Molly med heroppe der. Det kunne vi da næsten. Næsten. Ja, det kan nok ned, hvis du lige skal Man skal ikke snakke for meget her. nys eller et eller andet. Ej, hvor så det ud. Det er sgu indianer, der. Ja, det kan jeg godt nok huske det på. Jeg tror, de er jo. Nej, det tror du aldrig. Jeg tror, vi havde først kommet til gå endnu, hvor du siger, de er oppe. De hejser mig op. Tror du selv, hvad? Det kunne du da sige på, at jeg dopper op. Ja. Du må ikke forlade sted. Jeg glemte at lade dig der. Nej. Du er så negativ. Nej. Ja. Jeg tror ikke, vi ser den store flok griner, som vi gør sidst. Hold da. Så, giv vi. Så, det var deres tur slut. Ja. Det er da lettere at køre over en camping, end den til at strække. Det kan du. Vil du filme det, jeg også? Det ved jeg nu. Det ser vi lige. Fordi der ser det helt anderledes ud. Ja, det gør det. Der kommer an over her.
omdrejning, hvis vi er i Mollybakken. Ja. Jeg synes, det er fint over den her måde. Ja, ja. Der har vi jo besluttet for siden den her regel i hele tiden. Ja. Hvorfor kan han blinke sådan, han klar? Jeg ved ikke. Er det ikke stærk, eller hvad? Hvad gør han om? Er det noget kaldt det håber jeg? Nej, jeg tror, det er for at blive sat på. Vi kører jo med sol i Movers. Ja. Jeg tror, det er for at blive sat. Det synes jeg er godt nok. Ja, ja. Jeg skulle heller ikke det. Lidt svært ved, når du bare kaster. Prøv at se cyklen der, jeg tror den er punkteret. Ja. Hvad kan du se i grøn? Jeg tror han bak, hvis han er klar. Det tror jeg jo. Se bæringsabet. Hvad siger du? Og så det jo. Er det bæringsabet? Ja, det må det jo være, og det kan det være. Ja, vi har da 6 km op endnu. Ja, men det er jo alt. Kun lige det stykke, det er bæringsabet. Hvad? Der til klapblå lidt med inden de kører over. Tror du? Ja. Må det nok være. Jeg ligger det jo. Så kan vi sgu se det. Ja, vi det jo allerede. Ja. Men jeg ved, hvor må jeg rejse nu, siden vi kunne derhen. Nej. Du har ret med det her. Ja. Ej, det kunne ikke være. Det tager da ikke så lang tid at køre op, som vi har regnet med. Jo. Det var en dansk. Det kan da om flok ren, der lige for den. Kan du se det? Nej. Imellem de to gange. Nå ja. Det er jo også.
Ja. Det var jo helt ikke så mange sidst, da vi kørte hjem. Ja, var det ikke det? Ja. Der suste de jo bare over af vejsmødet. Jeg tager jo fra så lukket. Så meget modgående trafik, når vi kører med. Det tvivler jeg jo. Jeg tror ikke, vi er med nu. Og det kunne ved du igen, du skulle på hende, der kunne der arbejde. Jeg tror du 25 km? Nej, jeg tror ikke. Og så er det givet jo. Ja. Nej, lige små der. Det er parkeringspladser, de skal til at lave. Nej, det er langt væk. Det tror jeg ikke. Så skal de have en shuttlebus. Altså, det kan være, det er sådan, at det er et restplads. Så er det fandme Nordkap-plateauet i sigte. Ja. Det er der masser af plads til. Jamen, ja. Det er jo i hvert fald med i overfyldt sidst. Det kan jo virkelig. Det kan jo virkelig lave med i Bosa eller sådan noget. Ja, det er ikke godt. Det er ikke et problem. Hvordan gør man det? Biler, busser. Ja. Skal man bare køre igennem her? Ja, det tror jeg. Ja, så betaler du det op, og så betaler du igen op ved hus sidst. Nå, det er fordi busser på, at de blev ledt et andet sted hen. Ja. Det kan jeg faktisk godt huske. Nej, det er jo ingenting i forhold til sidst, bror. Nej. Så ser jeg det. Ja. Det ved du skal parkere, så gå på lov et eller andet. Hold da op, det er jo ikke engang... Det var fyldt sidst. Ja. Om 200 meter, du ankommer til destination. Jeg er glad for, at vi kan håbe på det hele tidspunkt. Alle dage er maks 6 timer mod afgivet. Ja. Afgivet.
har gift. Jeg tror, du skal gå ind i trækket nummer nu. Ja. Vi skal op i det toilet der. Hvis vi nu kunne komme hen og så holde ud af. Tag den nyeste kant rundt. Jeg skal da have min punkt med mig. Pisse lort. Her finder man kørt godt. Det er godt. Meine Karte vielleicht. Er klokken 18:12? Ja, det er jo så et spørgsmål, hvad præcis det er. Vil lukke til. Det er jo så betalingsbommen. I stopper nu og fortsætter i en anden film.